God morgen, hvis det er morgen, når du ser det her, eller så god eftermiddag, god aften eller bare hej. Jeg er i Nordjylland lige nu hjemme med mine forældre endnu en gang. Jeg var til bryllup i lørdags, endnu et bryllup, og jeg besluttede mig for at overnatte ved mine forældre, fordi jeg netop har noget arbejde her i Nordjylland i løbet af ugen. Så jeg er altså tilbage i Nordjylland, og jeg hygger mig. I dag så skal jeg lave lidt forskelligt arbejde, og så overvejer jeg at tage ud på en lille tur, hvor jeg skal ud og opleve Nordjylland. Jeg ved ikke, hvor jeg skal tage hen endnu, men det prøver jeg lige at undersøge lidt her i løbet af de næste par timer. Først så skal jeg arbejde lidt ud på en tur, og måske være sammen med nogle venner. Følg med her. Morgenmad. Nu er jeg klar til at arbejde lidt. Jeg skal redigere endnu en bryllupsvideo, og jeg er lidt spændt på det, fordi jeg nåede ikke at få sindssygt meget i kassen, fordi at det begyndte at regne fuldstændig vildt, og det var udendørs, så brudeparret endte med sådan set at løbe ind midt i det hele, og sådan, fordi det var så kaotisk. Så jeg er rimelig spændt på, hvad det bliver til det her, men jeg tror, det bliver meget hyggeligt. Men jeg fik også taget et par billeder den dag til fest. Der var nogle piger, som havde noget flot tøj på, så jeg tog et par billeder af nogle af dem, eller i hvert fald primært en af dem. Og hvis du ikke har set det, så smut ind på min Instagram-side fluffy.flick og se de billeder. De var faktisk de var ret fede. Jeg fandt et ret cool spot med et ret fedt lys, så prøv lige at se det. Nu skal jeg arbejde lidt. Okay, en af mine måder også at arbejde på, det er altså at se YouTube-videoer. For mig så er det sindssygt vigtigt, at jeg holder mig inspireret, og det gør jeg altså ved at også se, hvad andre gør. Det er måske ikke sådan mega kunstnerisk, det ved jeg ikke. Men nu er jeg bare ærlig og siger, at jeg bruger sindssygt meget af min tid på at blive inspireret af andre folk. Specielt bruger jeg meget tid på at se videoer omkring folk, der bruger noget af det samme udstyr, som jeg gør. Hvad de får ud af det udstyr, og hvordan de får noget ud af det udstyr. En af mine gode kollegaer og ven, som jeg også skal ud at rejse med nu her, Morten Svane, han har lige lavet en video også, lagt på Instagram. Og han fortæller om det her med, at udstyr er ikke vigtigt, men det er mere vigtigt, hvordan du bruger dit udstyr, og hvordan du lærer at se de rigtige motiver, og hvordan du lærer at opbygge et godt billede, frem for at købe det dyreste udstyr. Det er jeg rigtig, rigtig enig i. Så derfor så er det også, jeg sådan undersøger lidt, jamen, hvordan er det så, at de her andre folk, fotografer, videografer osv. på YouTube og på Instagram, så hvordan er det, de bruger det udstyr, som jeg også har? Hvordan får de noget fedt ud af det? Fordi så ved jeg, at jeg kan også godt få noget fedt ud af det. Det må være muligt. Hvis de kan, så kan jeg også, for det er det samme udstyr, vi bruger. Derudover så har jeg et par sådan go-to-youtubere, som jeg ser rigtig meget af. Så har jeg også min rigtig gode ven Daniel. Specielt hans Instagram, Daniel Aarbeck, The Newborn, følger jeg også rigtig meget med på. Ser, hvordan gør han det, hvordan har han redigeret det her, hvordan har han fået det her udtryk. Så bare lige en, jeg ved ikke, om det er et råd til dig, men lad dig inspirere andre. Det er virkelig, virkelig vigtigt, fordi det gør, at du selv bliver bedre, fordi du forsøger at lave noget, som de ligesom har gjort. Det er helt okay at prøve at gøre det samme for at blive en dygtigere fotograf, eller en dygtig videograf, eller en dygtigere, det kan også være en dygtigere sanger, en dygtigere musiker. Øv dig ved at se, hvad andre har gjort, og prøv at gøre det samme. Det gør dig væsentligt dygtigere. Okay, nu har jeg arbejdet et par timer, og jeg har fået lavet bryllupsvideoen færdig, jeg har fået den afleveret, og vi har lagt et Instagram-post op, og fået redigeret lidt billeder osv., så det kører. Og nu skal jeg på en tur, og jeg har fundet ud af, hvor jeg skal hen. Nu er jeg i Nordjylland, så jeg skal udnytte nogle af de steder, som er heroppe, som er vildt fede. Så jeg tager til Rubia Knude. Jeg har ikke været der før, faktisk ikke, selvom jeg kommer herop fra. Så jeg glæder mig til at se det, og jeg glæder mig til at få taget nogle fede billeder. Så jeg skal lige gøre mig klar, have pakket mine ting sammen, og så tænker jeg, at jeg bare kører. Vi ses! Se, det er mine nevøer. Hej. De er også YouTuber. Ej, vi er. Ja, vi er også YouTuber. Hej. Hej. Jeg har lige lånt min storebrors bil. Det var derfor, jeg lige fik tre af mine nevøer og en af mine jæser at se. Og nu skal jeg afsted til Rubia Knude. Så nu kører jeg lige. Jeg må hellere lægge kameraet. Ses. Sorry if it's hard to catch my vibe.
Jeg blev nødt til lige at stoppe op på vejen her, fordi det simpelthen var så sindssygt flot. Det er virkelig noget af det, som Nordjylland kan. Det er de her åbne vidder, de her kæmpe marker, hvor der bare er... Lige nu er der lidt gul fra kornet. Men det er så fantastisk at køre rundt heroppe i Nordjylland, fordi der er bare sindssygt mange marker, og det er vildt flot. Og det er nogle af dem er med korn, nogle af dem er med majs, nogle af dem er med solsikker også. Det er sådan virkelig, wow, fantastisk sted. Jeg har savnet Nordjylland lidt, kan jeg godt mærke. Jeg har savnet sådan at køre rundt heroppe og udforske, og ja, køre rundt ud på landet og se nogle gårde og alt sådan noget. Det er sådan virkelig, virkelig hyggeligt. Så prøv bare, jeg vil bare lige vise jer sådan, hvor jeg lige er lige nu. Jeg synes i hvert fald virkelig, det er idyllisk det her. Og der er varmt lige pludselig. Det har været koldt hele dagen, og nu skinner solen, og det er lækkert. Jeg glæder mig til at komme lidt videre. Jeg er ved Rubjerg Knude om 10 minutter, tror jeg. Så I følger med her. Okay, jeg er ikke helt sikker på, hvad jeg havde regnet med. Jeg tror, jeg havde regnet med, at der ikke havde været så mange turister. Der er virkelig mange turister. Der er sådan måske 100-200 biler parkeret lige her omkring, hvor jeg også holder. Så jeg tror, der kommer til at blive rimelig crowded. Jeg pakker lige mit sådan, vlogging gear væk, så tager jeg et andet objektiv på, og så skal jeg tage nogle billeder, og jeg laver også noget b-roll. Så her der kommer der først en lille b-roll-sekvens, og derefter så kommer der nogle billeder herfra. Så følg med her. Jeg er lige kommet tilbage til bilen efter et par timers photoshoot herude ved Rubjerg Knude. Og det var virkelig fedt. Fedt område. Jeg har aldrig været her før. Det fyr der, det ser så godt ud. Jeg håber, at I nød billederne og den lille smule b-roll, som jeg også havde til jer. Jeg vil bare lige komme med sådan en afsluttende råd, som jeg lige kom til at tænke på, da jeg sådan gik tilbage. Som jeg i hvert fald var glad for, at jeg gjorde i dag. Og det er bare det her med at give sig selv tid, når man er ude at tage billeder. Det gælder sikkert også mange andre aspekter af livet i virkeligheden. Men giv dig selv tid til at få det bedste ud af situationen, som du er i. Jeg er utrolig god til samtidig bare at stresse mig lidt igennem det hele, og så gøre ting sådan lidt halvt. Også når jeg tager billeder faktisk. Når jeg for eksempel er sammen med Daniel, så er jeg god til at føle, at jeg skal være hurtigt færdig med et eller andet. Med at tage de her billeder, at jeg bare skal, at jeg er jo ikke vigtig, at mine billeder jo ikke er lige så vigtige, men det er de jo. Det er lige så vigtigt, at jeg får noget godt i kassen, og det er lige så vigtigt, at jeg er tilfreds med det, jeg har lavet, som at Daniel er. Så det var bare sådan et godt råd. Lad være med at forhaste dig, lad være med at lade dig stresse. Tag dig den tid, du skal bruge til at få det færdige produkt, som du gerne vil have det. Yes, nu kører jeg hjem af, og så ses vi i det næste video. Jeg vil gerne sige tak, fordi du så med, og jeg håber, at du kunne tænke dig at følge den her kanal, hvis ikke du allerede gør det. Du må også rigtig, rigtig gerne like den her video og smide en lille kommentar med på vejen. Gerne dit yndlingsbillede. Jeg kunne godt tænke mig at vide, hvad dit yndlingsbillede var for den her video. Og hvis du ikke allerede gør det også, så følg med på min Instagram, fluffy.flick, for at se en masse flere billeder her fra Rubjerg Knude. Men tak, fordi du så med. Vi ses i det næste video.